Så glemte jeg jo det sidste, du sagde. Jeg hedder Anja. Jeg er uddannet klinikassistent ved Aalborg Tandplejeteam og har været siden 2002. Jeg hedder Mette Marie, og jeg er klinikassistent og har været ved Aalborg Tandplejeteam i snart 2 år. Jamen, jeg hedder Pernille, og jeg er tandklinikassistent, og jeg blev uddannet her ved Aalborg Tandplejeteam, og det gjorde jeg i november. Jeg ledte efter nye udfordringer fra min hverdag med gode kollegaer og spændende arbejdsopgaver, og en mulighed for at styrke mig selv fagligt. Jeg startede som elev i april 2002, hvor jeg startede med at assistere 2 forskellige tandlæger. Efter kort tid så kom jeg i receptionen og var deltid og har assisteret mange forskellige tandlæger. Har blandt andet assisteret vores kæbekirurger i 16 år. Hvis jeg skal beskrive min hverdag, så bliver jeg altid mødt af glade kollegaer, og vi alle sammen forsøger at gøre os umage og gøre vores bedste hver dag. Det har været rigtig spændende. Man får lov til virkelig mange ting. Vi har jo både vores tandlæger, der laver sådan almindelige behandlinger, plastbehandlinger og undersøgelser. Og så har vi jo også vores specialtandlæger, der kommer, altså vores kæbekirurg, hvor jeg har fået lov til at være med ind og kigge og se en masse forskellige ting. Er du ansat ved Aalborg Tandplejeteam som klinikassistent, så er det et spændende sted at være. Der er masser af opgaver, der er masser af ansvar. Har du lyst til at fordybe dig i kurser for eksempel, så er der mulighed for det. For mig er det vigtigt, at der er god tid til patienten, og at patienten er i centrum, og det er der rig mulighed for her ved Aalborg Tandplejeteam. Så er det jo nogle større behandlinger, vi laver heroppe, så der er god tid til at informere patienten, og der er også god tid til at få udført behandlingen og de ting, vi skal nå efterfølgende, kontakt med patienterne og skrive frem og tilbage og sådan. Efter grundig oplæring og efter at man har lært hinanden at kende, så føler jeg virkelig, at jeg er blevet en rigtig god del af Aalborg Tandplejeteam. Det giver en tryghed, at der er en uddannelsesplan, der bliver fulgt. Det giver en ro, fordi du ved, hvad du skal lære. Du har en fast tandlæge, der er knyttet til dig. Du har en go-to klinikassistent, så der er altid en, du kan tage fat i, hvis der er spørgsmål, eller hvis der er et eller andet, du gerne vil snakke med en om. Altså det, jeg synes, der har været godt sådan ved at starte her på Aalborg Tandplejeteam, og vi er så mange mennesker, det er, at der er mange, altså man kan jo få hjælp til alting. Man kan jo fat i den ene, og ved de det ikke, så spørger man den næste, eller de fortæller en, hvem man skal gå til. Altså der er altid en, der har et svar, og det er i hvert fald godt at have mange at spare med.